Vi er ved at opføre en rekonstruktion af en tørrelade til vores teglværk, som står her bag ved, som er her bag ved mig. Teglværksovnen eller ovnskuret har i nu 60 år manglet de bygninger, der har hørt til et teglværk, for ligesom at vise alle de processer, der har været tilknyttet. Det vi kan gøre her, fordi det er et museum, og fordi vi skal lave en bygning, som jo er en rekonstruktion, men skal passe til de andre bygninger, så bygger vi simpelthen laden jo så tæt på den måde, som vi har gjort for 130 år siden. Den skal lige nå i 1890, ikke? Så det er 120 år siden. Og det vil sige, at vi bygger den af tømmer, der er fældet lige uden for Odense, og vi har tildannet tømmer selv, helt fra bunden af i starten med at afbakke det og hugge det til med økser, og bruger kun traditionelle træsamlinger, ingen sømbeslag. De ting, der sniger sig med, det er sådan noget som søm, ikke? Fordi i 1890, der har man kunne købe færdigfremstillet søm. Ingen tvivl om, at landsbysmedene har stadigvæk lavet søm til husbønderne og sådan noget, men man har altså også kunne købe færdig søm. Så det er sådan det, og så tagpap, ikke, er sådan de moderne tilsnit, moderne gåsøjne. Ellers så foregår alt, som vi har gjort for 120 år siden. Det startede jo så lige til påske, da vi åbnede sæsonen her i den fynske landsby. Og jeg må sige, at det har nok også taget os overrasket os. Altså, hvor lang tid det tager, der er meget fysisk arbejde i det, som man kan bare ikke hugge hurtigere møksen, end man nu kan. Og da vi har fået 600 meter grantræ leveret, ikke? Og alt tømmeren skal simpelthen skal jo bearbejdes. Og det har taget lang tid, så nu er vi så færdige med den fase, og er nu begyndt at skære tømmeret sammen. Lige efter sommerferien vil vi holde noget rejsegilde, og så hen imod slutningen af sæsonen, ikke, til efterårsferien, der skulle vi gerne være tæt på færdige. Men vi har jo også, der er jo flere ting i det, dels arbejdets karakter, men også at vi jo opfører det her også som en formidlingsopgave, og det vil sige, at vi bruger meget tid på vores gæster og fortæller dem om, og gæsterne kommer ind og går på byggepladsen og prøver måske at løfte værktøjet og røre ved det og sådan. Så det går der også tid med. Det skal vi jo også tænke ind i det.